Hej, mit navn er Stina. Jeg er uddannet kontorassistent allround og har mere end 20 års erfaring. Jeg har primært været beskæftiget inden for salg, som koordinator, som backup, som salgssekretær og i de sidste par år som teknisk sekretær. I mit job er det vigtigt for mig at have mange varierende arbejdsopgaver. Jeg stortrives i et miljø, hvor jeg kan arbejde sammen med andre mennesker og hvor jeg kan spørge mine kollegaer til råds. Generelt så arbejder jeg hurtigt, og jeg er god til at inspirere andre mennesker og få dem med på nye idéer. I får en stabil, en engageret og en troværdig medarbejder, altid med et godt humør. Jeg er god til at indgå i sociale relationer, og jeg har en rigtig god situationsfornemmelse. Jeg arbejder struktureret og selvstændigt. Det er ikke kun på mit arbejde, jeg løber stærkt. Det gør jeg også i min fritid. De her sko, de har bragt mig over stok og sten. Jeg har både løbet halvmaraton og helmaraton, og det, som interesserer mig helt vildt meget nu, er triathlon. Skynd jer, så løber jeg fra jer.